Han skal være over 1,85. Og så skal han være svensk skovarbejder og være naturlig blond. Han må ikke være farvet. Altså der er mange, det ser smart ud med farver, men altså det skal være naturlig blond. Men sådan en, velbygget uden at være pumpet eller noget. Sådan en skovarbejder. Jamen jeg tænker bare, fordi det er tit også, når man ser de her annoncer på alle de her datingsider og sådan noget, så er folk sådan meget specifikke, ligesom du siger det der med, at det skal være skovarbejder. Men jeg synes jo bare, begrænser det ikke en for, at man i virkeligheden møder nogle typer, som er helt anderledes? Jeg har mødt nogen, der var... Nu, det bliver aldrig dig alligevel. Ja, ved du hvad, det skulle du høre, Robert. Ved du hvad, der er det at sige til det, at jeg har mødt... Jeg rykker lige lidt tættere på. Pragtfulde fyre, der var knisterne sorthåret med hår på brystet og rigtig... Men altså lige som... Hvad jeg vil sige, jeg falder for sådan lidt. Det er sådan en skovarbejder. Arbejdstitlen. Ja, skovarbejder. Og moren skulle bo i et lille hus på bræden. Det er jo... Men jeg er slet ikke interesseret i nogen. Jeg har haft nogle meget... De har ikke været særlig... Det har ikke været sådan nogle særlige kønne, men de har alle sammen været heteroseksuelle, dem jeg kom sammen. Altså, mine kærester. Ikke... Men ikke, altså, jeg tænker ikke på dem, der kom ned og fik pisk og sådan noget, vel? Men mine kærester, de har altid været heteroseksuelle. Eller med et snært af biseksualitet. Jeg gik jo ikke i seng med mig. Jeg har været her, jeg har fandme været her. Jeg har været her mere. Jeg kunne have haft lige så meget som folk, de har, hvad skal man sige, de har levet, 2 liv har jeg levet. Ja, men det er det, jeg mener. Det der med, at du har fandme været her, ikke? Det der med, at du har virkelig taget livet. Og jeg synes, der er mange, de lever livet og kærligheden, de lever det sådan på halv blus. Hvad vil du sige? Hvad er din livsvisdom i forhold til det at spille livets spil? Altså, jeg har desværre et eller andet had. Nu taler vi jo i fortid, for jeg har ikke nogen kære. Jeg har et eller andet med pludselig på et tidspunkt, så bliver jeg meget husmoderlig. Og er der noget, jeg ikke er, så er det fame husmoderlig. Jeg kan hverken lave mad eller noget, men så bliver jeg pludselig, jamen det må jeg lære. Jeg står der jo støgt og braset i en gammel grøn badekåbe, ikke? Og så sagde min ene kæreste, som ellers ikke sagde særlig meget sjovt, for han var sgu så kedelig. Nej, han var dejlig, men han var ikke sådan den, der brændte nogle vittigheder af. Sådan en dejlig fyr. Han var militærmand, befalingsmand. Så sagde han, ved du hvad jeg synes? Jeg synes faktisk, der er blevet for lidt fer og paljetter her, og for meget med disterpøls. Altså, han kunne slet ikke forestille mig den rolle der. Altså, pludselig så blev sådan det, og den passer ikke til mig. Jeg ved ikke, hvor vi pludselig bliver det der sådan... Det er vel et eller andet med, man måske godt vil pludselig... Nej, for jeg er så realistisk. Jeg bilder mig sgu ikke ind, at vi er pænt almindelige ægtepar. Han var 25 år yngre end mig. Så det... Og han forventede ikke at få børn og sådan noget. Vel, der var noget med livmoderen, den lå lidt forkert, ikke? Altså, den skulle ikke til højre. Ikke?